Food by Core vil vi gerne reducere vores madspild, fordi vi ved, at det er en af de største klimasyndere, vi overhovedet har i vores virksomhed. Food by Core føler et stort ansvar for at gøre en kæmpe indsats i forhold til at blive mere bæredygtige i de leverancer, vi har generelt på kantinemarkedet. Vi har valgt eSmileys Food Waste løsning til at registrere vores food waste i, fordi vi jo havde vores egenkontrol, og vi har vores APV i eSmiley i regi i dag. Det er jo fordi, at det er et digitalt værktøj, og så synes vi, at det er noget af det bedste, der findes. Data om madspild skaber den værdi for os, at vi jo både kan bruge det i en kontekst, der handler om CO2-aftryk. Hvad er det for CO2-aftryk, vi afleder her? Jamen det har jo også en kæmpe værdi for os i forhold til, at de penge, som bliver spildt i madspild, de penge kunne vi have brugt på bedre råvarer, på bedre samarbejder og partnerskaber med små og mindre leverandører. Så vi vil i virkeligheden hellere pushe branchen og markedet og os selv i en retning, hvor vi bruger de penge, fordi det er jo ikke 1000 kroner, vi snakker om her, det er jo i millionkronerstørrelsen, som bliver reduceret. Og det er super vigtigt at få de penge ud og generere værdi på en anden måde, i stedet for bare at blive til affald. Vi forsøger med vores system sammen med eSmiley og skabe rammerne for, at det bliver nemt og enkelt rent faktisk at måle madspild. Og vi måler det i rigtig mange kategorier og rigtig mange grupper. Og det gør vi, fordi så kan vi bedst muligt krydse den data, vi får ind og benchmarke vores enheder imellem hinanden og lære af hinanden og bruge best practice. Og vi gør det så enkelt som overhovedet muligt for vores medarbejdere. Vi har en målsætning i Core om, at vi vil reducere vores madspild med 50%. Den målsætning satte vi tilbage i 2017, da vi startede vores arbejde. Vi har realiseret 44% reduktion af madspild på nuværende tidspunkt, så det betyder også, at vi skal flytte vores target, og det er vi faktisk både glade for og stolte af, og jo noget, vi har kunnet opnå, fordi vi har digitaliseret vores løsning.